Så det er jo relativt, men ja, jeg er på de sociale medier flere gange om dagen, så der går jo meget tid med det i løbet af en dag. Afhængig af et stort ord, men jeg har da en trang til at skulle sådan tjekke min telefon for at se, hvad der sker, så i en vis grad afhængighed er jeg nok, ja. Jeg bruger dem til at kommunikere med mine venner og se, hvad der sker og tjekke nyheder. Det må nok være Facebook, Snapchat og Instagram. Jamen, det var en gruppe, vi dannede for at støtte det lokale fodboldhold, Silkeborg IF. Ja. Vi ville gerne have lidt gang i stadion, og så tænkte vi, så lavede vi sgu en gruppe. Og den lavede vi så på Facebook. Det var at brande den, så den kom så langt rundt som muligt, så der var flest muligt, der så den. Og vi prøvede at få det til at lyde så attraktivt at være med i gruppen som overhovedet muligt. Jamen, det gør jeg ved hele tiden at lave nye tiltag og lave nye happenings, og de ligesom holder interessen, og de stadig føler, at det sådan er spændende at være med i gruppen. Jamen, der er jo de fordele, at man når meget bredere ud, end hvis man skulle gå rundt og snakke med folk omkring det. Ulemper. Der er ikke de store ulemper ud, og man kan blive afhængig af det, og det bliver jo aldrig det samme som at snakke med et menneske i virkeligheden. Ja, det er. Jeg synes, det er et ekstremt godt redskab og et ekstremt godt værktøj, der gør vores liv meget lettere. Jamen, jeg tror, at medierne kommer til at spille en kæmpe stor rolle i fremtiden. Muligvis endnu større, end de gør nu, da flere og flere mennesker, altså vi ser også den ældre generation, også er kommet på de sociale medier nu. Så det bliver en måde, hvor forskellige myndigheder og andre offentlige instanser kan nå ud til folk på.